Jakob Jørgensen, det lykkedes jer at få hævet Rafael van der Vaart i land. Hvordan kunne det lade sig gøre rent økonomisk? Og det kunne det, fordi vi var så heldige og så dygtige, at vi fik fat i mange af de sponsorer, som tit og ofte er med omkring FC Midtjylland og bakker op. Men også nogle af dem, som er nye i folden, og nogle, som måske aldrig rigtig har været med før. Så det var sådan en god blanding af forskellige sponsorer, som har gået ind og hjulpet med det her. Og de har med det samme, stort set alle sammen, sagt, at de synes, det var et så interessant projekt, at de gerne ville være med. Hvordan kan det være, at I fandt på den idé, og hvordan kunne det lade sig gøre? Og man kan sige, at vi var tvunget ud i at finde nogle kreative løsninger, fordi vi jo bevidst valgt, at vi skulle ikke springe banken på at få lavet en aftale med Rafael. Og derfor så var det relativt enkelt for os at finde ud af, at vi skulle have nogle med sammensvorene i processen. Og der tog vi så fat i nogle af de virksomheder, vi kendte godt, men også nogle af dem, som vi ikke nødvendigvis kendte så godt, men som rigtig gerne ville være med, da vi så kontaktede dem. Så som man kan sige, at ideen opstod, fordi vi havde et behov. Og så var der rigtig mange, der synes, at det ville være et så spændende projekt, at de gerne ville bakke op om det. Hvad sagde de om projektet, da I præsenterede det? Jo, men de sagde jo netop, at det er et projekt, der ville gøre en stor forskel for FC Midtjylland, men også for dansk fodbold, og derfor har vi også virksomheder med fra hele Danmark, mere eller mindre, som har bakket op om projektet. Ikke? Det er klart, at de fleste siger, at det er et skub for Superligaen, og så er det et dobbelt skub for FC Midtjylland. Er det her en model, som du ser mulighed for at gentage senere, eller er det et engangsforetagende, eller hvad tror du? Og man kan sige, det havde været svært at gå ud og hente tre almindelig dygtige danske Superliga-spillere og så få den økonomiske opbakning. Fordi det her projekt er unikt, gør, at der er nogen, der har lyst til at bakke det op. Og sådan er det lidt med unikke projekter. Så derfor er det ikke noget, man kan gentage gang på gang. I det her tilfælde var det rigtige at gøre. En anden gang kan det være, at det er rigtigt at gøre noget andet. Så det må vi tage sådan fra case til case. Og nu spørger jeg, så jeg går ud fra, at du kan tale for både sponsorerne, men selvfølgelig også på FC Midtjyllands vegne, når du så svarer på, hvor stor en branding vil de føler du, at Rafael van der Vaart, han bringer til klubben? Ej, der er ingen tvivl om, at han vil være med til at løfte opmærksomheden på og omkring FC Midtjylland. Simple ting som flere tilskuere til kampene, flere trøjer, der bliver solgt, men måske også noget, der gør, at TV prioriterer FC Midtjyllands kampe anderledes, som man måske kommer til at spille på bedre tidspunkter, og dermed også flere TV-serier osv. Så det er sådan en stor blanding af forskellige ting, der tilsammen vil løfte værdien og brandet omkring FC Midtjylland, og dermed også give større værdi til de sponsorer, der er med omkring os.